God formiddag alle sammen, og hjertelig velkommen både til jer, som er med her over Zoom, men også til jer, som er med over Facebook. Hvor er det fedt at se, at der er så mange med. Jeg hedder Anna, og jeg kommer fra Pinsekirken Kalundborg, og jeg har simpelthen fået det privilegie af at stå og være mødeleder for den her Zoom-gudstjeneste. Og det er min første gang, så I må lige bære over med mig, hvis der er nogle små fejl eller noget. Det ser vi jo gennem fingrene med. Først så skal jeg lige nævne, at der er nadver i den her gudstjeneste. Så hvis I ikke allerede nu har noget brød og noget saft, så er det nu et godt tidspunkt at ringe ud og hente det, og lige gør jeg klar på, hvad der sker i den her gudstjeneste. Ja, godt så. Nu er vi i gang. Vi er på over det hele. Til jer, der er med over Facebook, det kunne være så fedt, hvis I lige gav livestreaming et like, så vi kan holde øje med, hvor mange det er, der ser med. Og I må også meget, I er meget velkommen til at skrive i kommentarerne, hvordan I har det, eller hvor I ser med fra, så vi har et nogenlunde overblik over, hvordan ja, I har det, og hvor I er fra. Fordi det er så fedt at vide. Altså, når vi samles, så vil vi gerne være lidt mere nærværende, så det er dejligt at vide, hvor I er henne. Både i jeres humør, men også bare rent geografisk. Yes. Da jeg sad og skulle forberede mig på den her gudstjeneste, så var jeg lidt i tvivl, fordi jeg har det som om, at det er så mærkelig en tid, vi er i. Fordi for det ene, ja, vi sidder alle sammen derhjemme på grund af corona, og det andet, det er jo, at det jo egentlig er en meget panisk tid, og det er egentlig en stor omvæltning, ikke kun for os som en kirke, men egentlig for hele Danmark, som man jo ser. Og i det her, så kom jeg egentlig bare i tanker om Johannes evangeliet 16:33, hvor der står: Jeg har sagt jer alt det her, for at I skal søge jeres fred hos mig. I denne verden vil I blive forfulgt, men vær ved godt mod, for jeg har sejret over verden. Amen. Jeg bliver nødt til at læse det her igen, fordi det var godt. Jeg har sagt jer alt det her, for at I skal søge jeres fred hos mig. I denne verden vil I blive forfulgt, men vær ved godt mod, for jeg har sejret over verden. Amen. Gud har sejret over verden. Der er ingenting, han ikke kan. Prøv at tænk, verden, det er egentlig det, der skaber den eksistens, som vi er i lige nu. Og den har Gud sejret over. Det, som vi er i lige nu, det har Gud sejret over. Om det er problemer, om det er corona, eller om det bare er det her liv på verden. Gud har sejret over det. Amen. Yes. Godt så. Det, der skal ske i dag, det er faktisk, at meningen var, at det var Jørgen Hyldegaard, som skulle tale til den her gudstjeneste. Men på grund af corona, så måtte han desværre aflyse. Men så har vi jo været så heldige, at min far, Jonas Jacobsen, han træder til og tager ordet, så vi skal høre et ord fra ham senere. Og så har vi noget lovsang, og så deler vi selvfølgelig en nadvar. Men inden da, så synes jeg lige, vi skal bede sammen. Så skal vi alle sammen folde hænderne og lukke øjnene, og så bare lige zone ind på det her øjeblik. Gud, jeg takker og priser dig for, at du altid er god. Gud, tak fordi, at du aldrig giver slip på os, men at du holder os i din favn. Tak fordi, at du er med os nu, og du er med os hver dag, og du er med os til evig tid. Tak fordi, at den her verden, den har du sejret over. Alle vores problemer, dem har du sejret over. Alt er under dig, fordi du har sejret over det. Tak Gud, fordi at vi er lovet et liv i frihed i dig. At vi er lovet et liv i sejr sammen med dig. Tak fordi at du er god altid. Og tak fordi du passer på os alle sammen. Og fordi du er med os. Tak fordi at du bare må velsigne den her stund, som vi skal have sammen som kirke. Og at du bare må have den i din hånd. Tak fordi at med dig, så kan vi alt. I Jesu navn. Amen. Amen. Med det sagt, så synes jeg, at vi skal hoppe direkte videre til lovsangen. Og jeg vil egentlig bare gerne opmuntre jer alle sammen til egentlig bare at være med i den her stund. Det er lidt mærkeligt, at man sidder derhjemme, men bare være med. Okay? Den kommer her. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink.
is my song. Let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he is my song, 'cause you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, yeah, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, the king of my heart, the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, he is my song. Let the king of my heart be the fire inside my veins, the echo of my days. You're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. 'Cause you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. Yeah.
det dejligt. Det er så fedt, at Gud han bare kan være med. Altså også selvom det er på de her omstændigheder. Jeg ved ikke med jer, men jeg var med i lovsang, og jeg elsker det. Der er lovsang, det gør bare noget for hjertet. Jeg har faktisk lyst til at dele en ting, som egentlig bare lige kom poppende ind, fordi at jeg prøver lige at være lidt i kontakt med jer, som er med. Og det er, at en fra vores kirke har lige skrevet til mig, at da jeg delte Johannes evangeliet 16:33, at det var noget, som er blevet åbenbaret for hende. Så jeg synes bare, det er godt, fordi det er noget, Gud han vil ud med. Og jeg synes, det er så godt, at jeg har lyst til at læse det en gang til. Og det er altså Johannes evangeliet 16:33, hvor der står: Jeg har sagt jer alt det her, at I skal søge jeres fred hos mig. I denne verden vil I blive forfulgt, men vær ved godt mod, for jeg har sejret over verden. Amen. Amen, det er ikke til at ryste ved. Det her, det står fast, det står skrevet sort på hvidt, så bliver det altså ikke bedre. Men apropos, at det ikke bliver bedre, det gør det måske en lille smule, fordi at nu skal vi til at have noget andet fællesskab, og det er, at vi skal til at have nadvaren. Så hvis du lige er ploppet med, så skynd dig ind og find noget saft og noget brød, så vi er klar til at dele nadvaren. Og det bliver Jonita, som deler, og I får hende lige her. Og så håber jeg bare, at I bare, altså det kan godt være, at det er mærkeligt, at man sidder derhjemme og måske skal prøve at holde en nadvar alene. Men du er jo ikke alene, du er i fællesskab med Frikirken Vestjylland. Så lad os gøre det her sammen som en kirke. Amen. Amen. Værsgo. Amen. Ja, da vi deler nadvaren, hvad betyder det, at vi deler nadvaren? Brødet, det er tegn på Jesu legeme, som blev brudt for os. Og saften, tegn på hans blod, som rendte på Golgata kors. Når det er så sagt, så skal jeg læse op her fra Esajas 53, fra vers 2. Han skød op foran Herren som en spire, som et rådskud af den tørre jord. Hans skikkelse havde ingen skønhed. Vi så ham, men vi brød os ikke om synet. Foragtet opgivet af mennesker. En lidelsesmand, kendt med sygdom. En mand, man skjult ansigt for. Foragtet. Beregnede han ikke for noget. Men det var vores sygdomme, han bar. Det var vores lidelser, han bar. Og beregnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud. Men han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet for, at vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. Vi flakkede alle som får. Vi vendte os hver sin vej. Men Herren lod al vores skyld ramme ham. Han blev plaget og mishandlet, men han åbnede ikke sin mund. Som et lam, der føres til slagtning. Som et får, der er stumt, mens der klippes, åbnede han ikke sin mund. Og i vers 10, der står der: Det var Herrens vilje at knuse ham med sygdom, når hans liv er bragt som skyldoffer. Alt det her må Jesus Kristus gennemlede for vores skyld. Og det handler om, at det er Guds kærlighed til dig og til mig. Det var derfor, han gik ud på Golgata kors frivilligt af kærlighed til hver enkelt menneske. Det må vi aldrig glemme. Det er der, vi husker, at vi i hu kommer, hvorfor vi holder nadvar. At det ikke bare er ligegyldigt, det er bare ikke noget brød og noget saft, vi skal have ned. Nej, det har en kæmpe, kæmpe stor betydning. Det var hans legeme, der blev brudt for os. Og det var hans blod, der rendte på Golgata kors for dig og for mig. For vi en dag kunne bøje vores knæ ved korset, så han kunne tage alle vores byrder, alle vores sygdom, alle vores synd, alle vores skam. Alt tog ham på sig af kærlighed til dig og mig. En umulig stor kærlighed. Der er ikke nogen anden menneske, der har så stor kærlighed til os. Derfor er det vigtigt, at vi ihukommer, hvorfor vi deler nadvaren. Så lad os dele nadvaren. Og samtidig, mens vi deler nadvaren, tænk på, hvad det egentlig er, vi gør. Det er ikke bare en ritual. Nej, men det er en handling af kæmpe stor betydning. Det handler om Guds kærlighed til dig og til mig. Og han gav sin søn
i vores sted, så vi en dag kunne stå frie foran Guds trone. Uden ham var det ikke muligt. Men Jesus Kristus så har kommet med freden, når han satte os i frihed ved sin død på Golgata kors og sin opstandelse. Så når vi deler brødet, så lad os ikke udkomme, at det er Jesus Kristi lame, som blev slået for dig og for mig, som tog vores synd, tog vores skam, tog al vores sygdom på sig. Og hans blod, som renser os for alle verdens synd. Jesus Kristus, i prisen takker dig. Tak for, at du frivillig gik ud på Golgata kors. For os, for at din kærlighed til hver enkelt menneske. Jesus, jeg priser dig, Jesus, at du elsker hver enkelt menneske. Du sætter ikke krav til os, at vi skal være på en bestemt måde, for at du kan elske os. Nej, du elsker os lige, som vi er, med fejl og mangler. Alt tog du på Golgata kors. Du tog vores sygdom. Du tog vores synd. Vores skam. Alt, som rammer menneskeheden, tog du på Golgata kors. For at sætte os i frihed. For at leve liv sammen med dig i frihed. Det priser vi tager dig for. Tak for, at du velsigner det er måltid for os. Det lægens bliver brudt for os. Brødet og saften, Jesus. Og det blod, som rent på Golgata kors for os. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Hvor er det dejligt. Jeg er vild med, at vi i den her tid kan stå sammen, men stadig være for sig. Jeg kom simpelthen lige i tanke om, at hvis det er, at du har behov for forbøn, så skal du være velkommen til enten at skrive en kommentar ind på vores Facebook livestream, eller sende en besked til mig, også over Facebook, Anna Jovina Jakobsen. Så skal vi nok sørge for, at vi får bedt for det, du lægger frem. Og så vil jeg egentlig bare gerne med det egentlig lukke op for talerbordet, og det er Jona Jakobsen, min egen fader, som skal tale. Og jeg er så spændt på at høre, hvad Gud har lagt ham på hjertet. Og skal vi ikke bare sige, at det er det, og så hopper vi direkte over til dig, Jona. Værsgo. Tak. Ja, og goddag alle sammen. Og jeg må også sige lige som andre, det er også første gang, jeg prøver at tale online, og det virker meget anderledes, fordi jeg sidder alene her i et rum, jo. Men sådan er det, og det er vilkårene, og det er alligevel dejligt, at det kan lade sig gøre. Jeg tænker, at nu vi alle sammen er adskilt, og vi er sendt hjem, og vi ikke kan samle, som er en meget, meget vigtig del af Guds rige og den kristnes identitet, det er, at man kan samles med brødre og søstre. Den mulighed er vi afskåret fra nu, og det er en kæmpe belastning for os alle sammen, på mange forskellige måder. Men så tænker jeg også på det, der så holder os sammen stadigvæk. Det er jo Guds ord. Det er jo det, er det åndelige fællesskab. Det er det her med, at vi har Helligånden, som vi kan have fællesskab med nu, i stedet for at vi kan have det sociale fællesskab. Og derfor så tænker jeg på at tale lidt om ordets store betydning for os. Og især i den tid er det en kæmpe stor betydning for os, at vi har Guds ord. Fordi så er det det, der også er med til at knytte os sammen stadigvæk, selvom vi kan mødes. Og det er jo en fantastisk ting. Men Guds ord, det er jo fantastisk, det ved vi jo. Og det er sandhed, og det er faktisk den eneste sandhed, som findes. Det er der sikkert nogen, der er. Måske kunne sætte spørgsmålstegn, men det er det. Guds ord, det er den eneste sandhed, der findes. Det er mad for vores sjæl. Føde for vores åndelige liv, som vi ved. Det sætter os i frihed på mange forskellige områder i vores liv. Viser os vejen, hvor vi skal gå. Og vi er som kristne heldigvis afhængige af Guds ord, fordi det har en så stor betydning for os. Og så er det det, jeg tit spørger mig selv om også, og det ord, som jeg prædiker, det er lige så meget til mig selv, som det er til nogle andre. Og det er, at er vi parat til at modtage Guds ord, som det er, og handle på det også? Og det vil de fleste nok sige, ja, det er jeg, og heldigvis det.
Men det er i stedet for altid rart at høre sandheden. Men sandheden kan også gøre ondt en gang imellem. Nogle gange for eksempel, når hvis vi bliver bedt om at give slip på noget, som vi er glade for, for eksempel. Der kan være andre ting. Der kan være mange forskellige ting, som gør, at det kan være svært. Og så kan det være nogle gange, når man hører Guds ord, en nok så direkte udlægning af Guds ord, som man måske ikke bryder sig om rigtigt, så vælger man måske i stedet for en lidt blødere formulering, som man måske hørte et andet sted, og så holder man fast ved det i stedet for. Andre gange så er man overbevist om, at det ord, man hører, det ikke er en selv, men det er måske, så kunne vi kender godt det der siger, ja, det kunne han eller hun have brug for, eller nu skulle han eller hun have været her, eller et eller andet, ikke også? Altså mange gange så kører vi det videre måske over på noget andet, eller på nogle andre end os selv. Men det er bare så vigtigt, at når vi hører Guds ord, så stiller vi os selv i centrum, og ikke begynder at tænke andre i andre baner. Men så er det, vælger jeg det, som passer til min egen opfattelse af Guds ord. Vælger jeg at høre det, som jeg gerne vil høre måske? Eller prøver jeg at tilpasse ordet efter, hvad jeg selv synes er det rigtige? Der er mange forskellige ting, der som kan være en hindring for os at tage imod ordet, ligesom det er. Eller vi kan også lade det komme ind og gøre sin gerning i vores liv, og det synes jeg er så fantastisk. Og jeg er så glad for det her skrift, der står i Apostlenes Gerninger, kapitel 17, vers 11, som vi lige kan læse sammen her. Og det handler om, at Paulus han er ved i Thessalonika, og de var ikke særlig glade for at modtage ordet der, åbenbart. Men så kommer han her. Men disse var mere velsignede end dem i Thessalonika. De modtog ordet med velvilje og rensede daglige skrifterne om disse ting forholdt sig sådan. Og det synes jeg er så fantastisk, det der. At i stedet for, at vi stiller spørgsmålstegn, så går vi hjem og studerer det her, for at se, om det er sådan. Og det, jeg synes, det er så fantastisk. Og det var ikke på grund af skepsis, at de gik hjem og rensagede skrifterne. Slet ikke. Men det var bare for ligesom at finde ud af, jamen det er rigtigt det her, som der er blevet talt. Og det er det, jeg synes er så fantastisk, at vi ikke stiller os skeptisk over for det ord, som vi har, med, når vi ikke forstår det. Eller når det måske går tæt på, men i stedet for, at vi bare tager imod det, som det er. Det synes jeg er virkelig godt. Hvis vi stiller kritiske spørgsmål til ordet, så har vi allerede der givet udtryk for, at vi ikke ønsker at tage imod det, kan man sige. Det er jo sådan. Altså folk, der er modtagelige, det kommer direkte ind i hjertet, og så er ordet plante der, hvor det skal. Men hvis man indeholder en del skeptisk, så vil det være en hindring for, at det ord, som Jesus gerne vil plante ind i vores hjerter, faktisk ikke fik lov til at komme derhen, fordi at vi havde nogle andre tanker omkring det. Så det bedste, som vi kan gøre, det er at tage imod ordet, og ikke som der står, som det gilder også i ørerne, som Paulus også taler om, men at vi bare tager imod det, også når det går tæt på. Men vi lever i et samfund, hvor alt skal være let. Det skal være let tilgængeligt. Det skal ikke koste noget. Det er det samfund, som vi lever i. Det skal være billigt. Det skal ikke koste noget. Der skal ikke ofre så meget på det. Men det skal bare være nemt. Og vi ved, hvor meget tid vi kan bruge på at få fat i de billigste, vi overhovedet kan opdrive. Kan bruge dage på at finde det, der er billigst. Og det kan også komme til at have en afsmittende virkning på den måde, som vi opfatter Guds ord på, hvis ikke vi er opmærksom på det. Og som en af mine sønner plejer at sige, man får, hvad man betaler for. Og det er også rigtigt. Fordi at kvalitet og pris, det følges ad jo. Er det for billigt, så er kvaliteten også derefter. Har du betalt en stor pris for det, så har du også fået noget af kvalitet. Og så at
Så pris og kvalitet, det hænger sammen. Og sådan er det også med Guds ord. Jo større pris du betaler for din lidelse eller for din prøvelse, jo større er velsignelse for dig, når du kommer ud igen på den anden side. Og det er det, som er en vigtig del af det her, også læringen i Guds ord, det er, at vi får lov til at ofre noget for det, som Gud har at give os. Det er ikke bare, at vi har fået det hele fra æren, det er det rigtigt nok. Alt det er en gave fra Gud, men alligevel, for at vi kan tilegne os det, for det kan blive en del af vores liv, en del af vores identitet, så er vi nødt til at betale en pris for det. Og prisen, den ligger i, at vi skal give plads til det, som Gud har til os. Vi skal være parat til at give afkald på nogle andre ting, som vi sidder inde med, for at kunne tilegne os det. Så det er der, regningen kommer ind i bildet. Det er der, hvor det koster. Det er, når vi skal til at give afkald på noget, for at give plads til det, som Gud har til os. Og det er jo også en ting, som Gud også ønsker, at vi skal være opmærksom på. De mennesker, som altid vælger at hoppe over der, hvor gær er lavest, vil ikke opnå den samme velsignelse som dem, som er parat til at betale det fulde pris. Sådan er det nu engang. Og det tænker jeg også på, at jeg tror, at de fleste af os vil gerne betale det, som det koster. Vi vil gerne ofre det, der skal til. Jesus har ofret så meget for os, at vi ofrer den lille smule, der skal til. Det er ikke for meget i forhold til, hvad han har gjort for os. I 1. Peters brev, kapitel 4, vers 12 og 13, der står der også, der siger han her, elskede venner, I skal ikke undre jer over den ildprøve, vi gennemgår, som om det er noget mærkeligt, der sker med jer. Nej, glæder jeg over at få lov til at lide på samme måde som Kristus led. Og det synes jeg også er så fantastisk. Mange gange, når vi kommer ud i ting, så tænker jeg, hvad i alverden er det, der sker her? Hvad har jeg gjort, siden det går mig sådan der? Og det skal vi ikke, det er jo ikke sådan, vi skal tænke jo. Det behøver ikke at være, fordi du har gjort noget. Og alt det, der sker i vores samfund nu, det er der ikke nogen, der lige har en forklaring på. Og ved du hvad? Det er jo heller ikke det, der har en stor betydning. Det er bare vigtigt, at vi tænker på, at vi holder vores sag med Herren i orden, og så må der ske det, der sker. Men det er bare vigtigt, at vi tænker på, at Gud han er med os. Og hvis du kommer ud i nogle prøvelser og lidelser, så er det jo ikke nødvendigvis, fordi du har gjort noget forkert. Det er ikke nødvendigvis, fordi der er et eller andet galt med dit liv. Det er det altså ikke. Fordi en prøvelse er også en måde, som Gud bruger for os til at komme endnu nærmere til ham. For at give vores åndelige liv vækst. Det er der, det kommer ind. Hvor prøvelserne kommer, og lidelserne kommer. Det er for, at Gud han vil gerne have noget mere fra os. Han ønsker at bringe os et skridt videre på vejen, så at vi kan blive endnu bedre og modnere kristne, end vi var foran. Så det er fantastisk. Vi ønsker bestemt ikke at vandre i 40 år i ørkenen for at komme videre. Vi ønsker at være lydhøre mod ordet, og lade det få lov til at gøre sin gerning i vores liv. Det tænker jeg, det er det, som vi alle sammen gerne vil. Men vi kan selvfølgelig også godt komme til at bruge en hel masse tid på en form for ørkenvandring. Men det er jo noget personligt noget, som vi hver især må arbejde med. Og det er, at vi må lade ordet få lov til at have taleret i vores liv. Vi må lade ordet, Guds ord, få lov til at komme ind. Og ikke bare komme ind, men vi må omsætte det til liv i vores hverdag også. Og når vi gør det, så sker der virkelig noget. Fordi så er vi ikke bare lydhøre over for ordet, men vi er også ordets gøre. Og det er der, hvor det virkelig kommer ind, at ordet begynder at få sin virkning i
vores liv. Det er fantastisk. Så at jeg tænker bare, at det, at det skal bare være en opmuntring til os alle sammen, at især i den tid her, hold fast ved ordet. Klyng dig fast til ordet. Og lad det få lov til at tale ind i dit liv. Så kan det godt være, at du er nødt til at være alene. Det kan godt være, at du er adskilt. Og det er vi jo alle sammen, mere eller mindre, adskilt fra dem, vi gerne vil være sammen med. Men du skal bare vide, at ordet, det holder dig oppe. Guds ord, det holder dig oppe. Guds ord, det gør, at du kommer igennem det her, uanset hvor lang tid det måtte komme til at tage. Ordet har en fantastisk styrke og kraft, og når så Helligånden kommer ind og overbeviser dig igennem Guds ord, så er du godt kørende, selvom du ikke kan komme sammen med dine brødre og søstre. Der er en grund til, at vi ikke kan komme sammen. Vi kommer ikke sammen, fordi vi ikke gider at rejse os op og gå ud i kirken, men vi sidder derhjemme, fordi vi ikke kan andet. Men vi kan søge Herren, vi kan holde fast ved ordet, vi kan lade ham få lov til at gøre sin gerning i vores liv, og så er der ikke noget at være bekymret for. Så jeg tænker bare, lad os udnytte muligheden til at komme videre på vores vej med Jesus. Og han har store planer for os alle sammen. Han har store planer for vores kirker her i Vestjylland, og det har han selvfølgelig med alle kirker. Og lad os bede til, at vi snart kan ses igen som brødre og søstre. Det har vi virkelig brug for. Hvor vi har en større mulighed for at opmuntre og støtte hinanden i det her liv, som vi har fået. Det er virkelig det, som jeg længes meget efter. Det er, at vi kan komme sammen, og vi kan, at alt kan blive som det var før. Fordi vi står endnu stærkere, når vi står sammen, end vi står alene. Det ved vi. Men hold fast ved ordet, og lad Helligånden få lov til at arbejde i dit liv. Og så skal du bare se, at selv derhjemme, kan du få lov til at vokse her, og få lov til at få endnu mere styrke og kraft til at tjene ham, end du har haft før. Priser Jesus for det. Jesus, jeg takker dig for ordet. Tak for den kraft, som dit ord har. Tak for den styrke, som vi får, når vi tager imod dit ord. Tak for den velsignelse, vi oplever, når vi får lov til at udleve dit ord. Tak, Jesus, for at selvom vi kommer i prøvet til Jesus, så leder du os igennem det. Selvom vi skal lide på forskellige områder, så leder du os igennem det. Og tak, Jesus, for den store velsignelse, som venter os alle sammen, efter at den her tid er over. Det takker jeg dig for. Tak, Jesus, at vi ikke på nogen måde ønsker at hoppe over, hvor gær laves, men vi ønsker at give vores liv til dig. Vi ønsker at gøre alt for at leve efter de ord, som du har givet os. Det takker dig for. Tak for den pris, som du betalte for os. Tak, at vi bare må få lov til bare at give lidt tilbage af det i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Tak, Jonah, for det. Det var dejligt. Jeg tror også, at det er så vigtigt, at vi i den her tid virkelig, at vi egentlig tager en beslutning om, hvem vi vil være som kristne. Om vi har lyst til at være dem, der lod en coronatid knække os og være nedtrykt og kede af det. Eller om vi vil lade den her tid være noget, som er præget af, at du har fundet din styrke i Jesus og har rejset dig over alt, selv den her krise. Fordi det er det, vi har fået lovet af Gud. Det er det, der står i hans ord, at vi har en sejr i vente, og den er nu. Så jeg tror, at jeg vil egentlig bare gerne opmuntre jer til ikke at lade det her være en tid, hvor I er bange og nedtrykt, men lad det være en tid, hvor I husker, at I har en Gud, der er større og stærkere end alt. En Gud, som kan alt, og som er bedre end alt. En Gud, som du kan hvile dig tryg i. En Gud, som bare har dig i sin varme favn, og bare elsker dig mere, end nogen nogensinde kan elske nogen. Amen. Yes, så er der faktisk kommet nogle bønneemner ind. Vi har fået et fra Pia, som gerne vil have, at vi skal bede for hendes søn Jonas, som har fået blærebetændelse på 5. dag, og han er meget sløj. Så skal vi ikke alle sammen bare være sammen til bare at bede for det her, men også, jeg mærker, at jeg skal sådan bede for folk derude, som egentlig bare føler, at det her det er en svær tid, som bare føler, at det her det er en tid, hvor de næsten ikke kan klare mere.
at vi skal bede om, at håbet det er i vente, og det står ved horisonten, og det er bare om at se frem mod håbet. Amen. Gud, jeg takker og priser dig, fordi at du er med i dag. Gud, jeg takker og priser dig for, at du ser vores hjerter. Tak Gud, fordi at du er større end alle vores problemer. Gud, jeg beder dig særligt om, at du må se til Jonas, og du må se til hans blærebetændelse, Gud, at du bare må fjerne den i Jesu navn. Han er i dine hænder, Gud, og i dine helbredende hænder. Og lad ham bare være glad og smilende og rask hos dig, far. Jeg takker og priser dig for, at intet er umuligt. Tak fordi, at du er Gud. Tak fordi, at du aldrig giver slip på os. Tak fordi, at du er god for hver en dag, og at vi kan stå i en sikker havn i dig. Jesus, jeg beder dig om, at alle, der er derude, som føler, at de er nedtrykte eller bange eller er i panik på nogen måde. Dem, som er måske er blevet ramt af sygdom, Gud, at du bare må gribe ind med dine hænder. At du bare må fjerne al sygdom og fjerne al frygt og al nedtrykhed. At du bare må fjerne det hele i Jesu navn. At du må erstatte det med glæde og med kærlighed og med fred og med energi og overskud. Med masser af kærlighed. Tak Gud, fordi at du er god. Tak fordi vi altid kan regne med dig. I Jesu navn. Amen. Amen. Yes. Det var faktisk det for den her søndagsgudstjeneste fra Frikirken Vestjylland. Jeg håber, at kvaliteten har været nogenlunde, og at vi ikke har haft alt for mange tekniske bøvl med billede og med lyd. Jeg skal fortælle jer og give jer en lille appetizer på, hvad I har i vente for næste søndag. Og det er Emil, vores ven fra Sydkorea, som skal tale dengang direkte på Sydkorea. Så jeg tror, det bliver så spændende og så godt. Og der har vi faktisk også nadver. Og nu tænker jeg sikkert, så har vi haft nadver de sidste 3 søndage. Men jeg tror, at det her det er en tid, hvor det er vigtigt, at vi virkelig går tilbage til det her med at huske, at Jesu læme og Jesu blod, det har vundet. Og at det er vores. Amen. Så lad det bare være en glæde. Og mand, hvor jeg allerede glæder mig til næste søndag. Og så igen, hvis du har set med live over Facebook, så giv den lige et like, så vi kan holde øje med, hvor mange der har set med. Det var så skønt at se jer og være sammen med jer, hver for sig dog, den her søndag morgen. Og jeg håber virkelig, at vi ses næste søndag. Gud velsigne dig.